Hej og velkommen tilbage til Counter-Strike Source. Prøv lige 2 sekunder. Det er lige ved med at kill mig. Jo, seriøst. Har du straffet mig allerede? Yep. Fordi jeg troede, det var... Nederen. Jeg starter film lige om lidt. Hvordan fik han dig? Nå, okay. Hvem? Tak. Fuck dig. Okay, hvordan? Hvad sker der lige? Jeg kan... Han diffuse set, godt. Au! Vi skal hinanden i røven. Nu er der 3 på hvert hold. Du så selv der kamera, gør du ikke? Jo. Løb! Ej, hvad? A-bot! Du kommer lige hen til mig. Kan du ikke droppe bum? Jeg dropper lige bum. Det er ikke... Ja. Okay. Jeg går på jeres team. Ja, hvor er du hen, Max? Der. Jeg går på jeres team, så er vi sammen, så er vi alle sammen. Mod de der 2, indtil de går. Jeg fik hitnakker på en eller anden. Au. Kom nu hen fra mig. What? Hvordan vandt de? Tiden er gået. Så. Jeg har på. Nej, jeg har ikke. Der har du, Max. Au, for helvede, han er aimbotter eller noget. Ja. Vi alle sammen bliver bare sniper. Jeg har ikke sniper. Jeg kæmper som en rigtig mand. Nej, jeg missede totalt der. Men aim. Fuck! Jeg er ked af det. Okay, jeg starter min film lige om lidt. Okay. Hej, velkommen Går mig med YouTube. hævn. Og i dag spiller jeg CSS sammen med Max og André. Og så er André allerede begyndt at filme, for jeg begyndt. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. Nederen! Hold fast, man. Han skyder ned i jorden, så headshotter han. What the? Hvad? Dø! Mathias, man kan ikke sådan no-scope i det her. Jamen, det er med. Ej, så sidder han der og camper. Idiot. Okay, alle sammen du scout. Tag scout. Nej, så kom jeg med. Jeg kommer scout. Okay, en botter for helvede, han kan få mig. Nej, han sigter random. Så er det Det der, det er ikke bare random, det der. Det her, det er fucking aimbot. Det er aimbot. Ja, jeg tror, eller så er det har en wallhack. Eller smoke hack, fordi så kan jeg se igennem smoke. Den hack kender jeg godt, og den er der mange, der bruger. Jeg kunne ikke smoke ind i min venner, så venter han så bare måske mig. Vil du have den hack? Hvad? Vil du have det der smoke hack? Jeg er ikke snyder. Nu hopper jeg ned igen. No, jeg kan ikke købe Fuck det. dig, mand. Jeg vil lære det. Okay, hvor Jeg kan fucking ikke købe min shotgun. Så bare ryk med den der. Du har det. Sagde pæn. Nej, jeg tog lige din